Mit navn det er René Cornelissen, og vi er i Rødekro, og vi har 700 køer og 450 stykker opdræt. Og vi driver en 500 hektar med jord, og vi har investeret i smaXtec til at få endnu mere information for hver enkelt dyr. Vi har så købt smaXtec, fordi vi regner så med, at vi kan tage temperatur af alle køer, så vi finder sygdomme tidligere. Fordi lige før nu, før vi har haft smaXtec, så tager vi temperatur af alle køer, der har kaldt de første 14 dage, så tager vi temperatur hver eneste dag. Og det kræver næsten en time hver dag, og det håber vi til at spare og kan finde de sygdomme endnu tidligere som før. Så vi får en oversigt af alle køer med temperatur, og så kan vi også med det samme system se, hvornår køer forventer til kald. Og så er der også brunsindikation på det. Og så kan vi også se vandoptagelse og drøvtykning kan vi også se på det. Er det ikke? Ja. Så der vi har en system, hvor vi kan måle som set det hele med på alle 700 køer. Jeg håber med smaXtec, at vi kan have et system, hvor vi kan måle alt med. Hvor vi kan måle temperatur af alle køer og kan se, hvornår køer skal kalde. Og vi får en alarmlist, hvornår de cirka skal kalde. Og så kan vi også samtidig se vandoptagelse og fodoptagelse, så vi kan styre alle vores køer med et. Installationen det gik ret hurtigt. Det kom der, to mænd de kom der om morgenen, de startede med at installere alle antennes og software til at lave det klar. Og vi startede i eftermiddag til at give bolse ind. Og vi har givet alle bolse om eftermiddag ind på alle køer, og det gik bedre som forventet. Dyresynet er for os ret vigtigt, fordi ydelser det bliver højere og højere, og besætningen bliver større og større. Så vi håber med systemet, at vi på enkelt dyr kan holde øje med hver eneste ko, så der vi er på forkant med sygdomme, så der køer egentlig ikke får de sygdomme, så der vi ikke skal behandle de køer med antibiotika. Thank you.